I dag der står den simpelthen på broløbet. Vi skal over Storebæltsbroen, og det kan godt give et lille smule udfordringer, som det ser ud lige nu. Udenfor der er altså østenvind, og lige nu blæser det 10-12 meter i sekundet. Østenvind, det betyder altså, at vi kommer til at have modvind på broen. Og der er ikke rigtig nogen træer eller noget som helst, der kan blokere for vinden, så det bliver en rigtig hård tur i dag. Jeg skal mødes med Lars og Hasse og Troels, men inden da, der skal vi altså lige have pakket en task, og det er altså så langt her, jeg er kommet. Jeg har pakket mine nøgler, shorts og tanktop, og så lå der et par sokker her, men jeg tror Marley, ja dem har Marley taget, men dem har vi altså også pakket. Så lad os lige få pakket det sidste, så er jeg klar. Jeg er næsten blevet færdig med at pakke, men jeg er kommet i et lille dilemma. Jeg ved ikke helt, hvilken tanktop det er, jeg skal tage på. Der er to valgmuligheder. Den, jeg altid plejer at løbe i. Det eneste, jeg kan lide, det er, at stropperne de er sådan lidt store. Og så har jeg fået en ny, hvor at stropperne er lidt mindre. Jeg synes bare bedst, jeg kan lide materialet herover frem for det her. Det her, det virker som sådan lidt noget, der suger. Altså, det virker som en tanktop, du vil styrketræne i. Og det her, det virker som en tanktop, du vil løbe i. Altså, jeg ved godt, der står Nike Running i den herover, så selvfølgelig er den lavet til løb. Men, hvad gør jeg? Højre eller venstre? Jeg tager venstre. Jeg tager den med de små stropper. Så kan jeg også få en lille tanline, måske. Tasken er pakket, og vi er egentlig bare på vej imod Danshøj station, hvor jeg lige skal en lille tur på toget. 10 minutter skal jeg køre i det. Til Albertslund station, hvor Lars så samler mig op, og så kører vi mod Roskilde, samler Troels op, og så kører vi ned og mødes med Hasse. Han er allerede nede ved Korsør, så det er en lang dag. Jeg regner heller ikke med at være hjemme før klokken 7 i aften, så lige nu der er klokken 10. Det er en lang dag. Danshøj station, hold nu op, jeg har været her rigtig, rigtig mange gange, fordi jeg arbejdede den vej, jeg kan ikke lige helt huske, hvorhenne det var, op omkring Utterlevs Mose, og der kom jeg altid her, for jeg kom den vej fra nede fra Veksø af, så skulle jeg stoppe her, og så skulle jeg skifte og tage den linje, som løber den vej der. Så her har jeg været rigtig, rigtig, rigtig mange gange. Så det er lidt sjovt at være tilbage. Nu venter vi bare på toget, den kommer om 4 minutter, så det er heldigvis ikke særlig lang tid. Jeg nåede lige at få redigeret podcasten til YouTube. Jeg er dog bare ikke helt sikker på, at jeg kan nå at lægge den op. Jeg har 2% strøm på, men vi står altså her og venter. Og jeg tror egentlig, jeg kan se, at Lars... Ja, der kom Lars. Det passer jo perfekt her. Så fik vi simpelthen flotte fyr med os. Kom indenfor i varmen. Så er vi simpelthen fuldtallige. Nu hvor Troels også er kommet, så nu skal vi bare ned mod Hasse. Hvor der er en del, der skal derned, eller... Det er der. Der er jo 10.000 mennesker, og vi er altså begyndt at køre i kø. Vi mangler 46 km, og må ikke, at det alle dem, at de skal samme vej måske. Så kom vi
frem, og vi kan også informere om, at det blæser helt sindssygt meget. Så det bliver som ja, spået en ret hård og vindblæsende tur. Der står Hasse simpelthen. Er du klar? Hvordan har benene det? Godt. Hvad siger du til modvinden? Ej, det bliver sygt meget ude på vogen. Det blæser aldrig på her. Nej, det er rigtigt. Som Hasse og Togård, de sidder og snakker om deromme, så er der altså 4 timer til løbstart, og det er lidt tid. Men så kan vi lige gå ud og lige få lidt mad og slappe af og hygge og sådan noget. Så Troels, han er allerede gået i gang med sandwichen. Er det en, vi skal dele, det der? Har du 2 med? Det er sådan en, man lige tager lige før race. Nå, vi er simpelthen på vej over broen nu. Så ankom vi simpelthen til Fyn, og nu skal vi egentlig bare ned og hente vores startnummer. Og så lige spendere 4 timer rundt her og lave absolut ingenting, og så bare stå i solen. Jeg skal lige have lidt mad. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt tulten. ...307 simpelthen. Perfekt. Tak for det. Tak. Så skal der skaffes t-shirts. Troels, han går og drikker lidt carbo race, vi andre vi går lige og tyrer en fransk hotdog, der er trods alt 4 timer til start. Derudover så har de bygget verdens største brunsviger, som er lige herover. Så er der altså bare brunsviger for alle pengene. Så ligger vi altså bare og slapper af og pakker ud og sætter startnummer på. Nu skal Troels og jeg simpelthen lige skifte tøj, og vi skal ned i bukserne. Og vi skal have underbukserne af. Problemet er bare lige derinde bagi. Der er altså en legeplads, så det er ikke helt den bedste kombi. Vi må lige kigge, inden vi smider bukserne. Så skal vi se, om Troels kan trylle. Det lykkedes. Politiet blev ikke tilkaldt, heldigvis. Så nu skal vi bare tilbage og slå 3 timer ihjel. Vi er lige på vej ned for at tage et billede af broen. Og måske også en thumbnail og et gruppebillede og sådan lidt. Så skal jo have tiden til at gå med bare et eller andet. Så kom vi altså helt op til broen og kan altså se ned på Storebælt herfra. Lægger jo lige, hvis jeg lige klikker der. Lige der, så nu prøver vi at tage et billede. Det går ikke helt så godt med drengene der. Det er lidt gø, gokke og okker, gokke, eller hvad de hedder alle de der. Så havde vi lidt sjov med det. Det første billede vi tog, der stod Troels altså oppe, og vi andre vi lignede bare sådan... Altså 3 små dværge sammenlignet med Troels. Så vi fik lige omrokeret lidt, og det blev et okay billede, tænker jeg. Det er i hvert fald det, jeg kommer til at bruge til thumbnailen. 42? Hvad sagde du? Jeg sagde, efter vi rykkede om, så er det kun dig og Lars. Ja, det er rigtigt, men det gør vi jo altid. Altså, Lars ung af natur, er det ikke det, vi siger? Vi har søgt lidt i lag og skygge. Simpelthen fordi, at der er stadig 3 timer til, vi skal løbe. Og det er bare ikke så fedt at gå bare og... Altså, svede og solen står og bærer, man bliver kampvarm, og så lige så straks du starter racer, så er det bare puh, jeg er allerede mættet af varme. Det er ikke lige helt optimalt. Så vi har søgt lidt i ly og mørket. Hold nu op, hvor går tiden langsomt. Der er nu 2 timer tilbage, og lige om lidt, så skal vi altså indlevere vores tasker. Det vil sige om en halv times tid. Så der bliver jeg så også nødt til at sige farvel til jer, indtil vi ses i mål igen. Fordi jeg har ikke tænkt mig at løbe med telefonen i lommen, ligesom de andre. Jeg skal ud og løbe stærkt jo. Man kan godt se, at der er kommet en del flere mennesker end sidst vi var her. Så det er... Nu er der altså propfyldt, kan I godt se. Vi er på vej ned for at indlevere vores bagage, og det er helt op i starten, og så skal vi hele vejen tilbage. Men man kan sige, det har vi heldigvis også 1,5 time til, så det er... Der er rigeligt med tid. Det var selvfølgelig også smart, at vi tog bagsiden af lastbilen, så vi står en lille smule i skyggen. Jeg løber i Vaporfly Next Procent 3, så det er første gang, de skal ud på halvmaratondistancen. Men det skulle gerne være det, de brillerer. Så er det altså ved at være sidste indkald til at få afleveret sin bagage, så I kommer i task, og så ses vi i målstregen. Det er latterlig varmt, men jeg krydser fingre for, at det går.
Kom nu! Stærk, Troels, det der. Kom lige det sidste. Der er 200 meter. Stærk, det der. Kom så. 200 meter, har altså lige rundt og fænger. Lige ærede nogle stykker. Så kom vi simpelthen i mål, og det var måske nok det hårdeste løb, jeg nogensinde har løbet. Rent mentalt, altså du kom ingen vejen, og du stod helt stille på broen. Og jeg lå og tænkte sådan, jamen det er fint. Så når vi løber op ad broen, det var okay, det må gerne være hårdt. Fordi så når vi kom op på toppen, så går du ned ad bakke, og så bliver det dejligt let. Problemet var, at det var faktisk næsten hårdere at løbe ned ad bakke, end det var at løbe op ad bakke. Altså det var helt sindssygt, og Troels han siger fuldstændig det samme. Det var et absurd hårdt løb. Det var forfærdeligt. Troels han bliver nummer 60, og jeg bliver nummer 11. Så man kan godt se, at der er blevet løbet godt til, og kroppen den er en lille smule smadret. Jeg kunne godt se, at jeg røg rimelig hurtigt op i min makspuls, men det var også at forvente efter en uge med sygdom, at jeg ikke rigtig løbet nogle kilometer, men 3,55 snitfart på et halvmarathon, det er aldrig set før. Men jeg ligger sammen med en, der hedder Martin, en af Hasses gode kammerater, og vi ligger egentlig bare skiftes hver tredje kejle til at trække, fordi vi løb helt alene. Altså der var ingenting at komme og hente i en gruppe, så gælder det om at spille med de kort, man har, kan man sige. Så det var broløbet. Det løber jeg så aldrig igen, kan jeg godt fortælle jer. Det er simpelthen det værste løb, jeg nogensinde har deltaget i. Ikke organiseringsmæssigt, men rent. Det var ulideligt fra start til slut på en anden måde, end det var for eksempel, når jeg løber Berlin. Så puha, så har vi været igennem det. Det var en oplever, men jeg har sgu ikke rigtig set den udsigt, alle de går og snakker om. Jeg tror bare, jeg kigger ned i asfalten sådan set. Så nu skal vi hjem, en times tid hjem, og der kan jeg så sidde og sove, fordi det er Lars, der kører. Så skal vi altså bare hjem, så tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig like videoen og subscribe til kanalen, og så ses vi næste gang.